Du kommer fra en forening mod folk, der ikke giver afskedshilsner. Hvordan foregår det? Jo, det vi for eksempel gør, det er, at vi ligger på lur foran et DC2-vindue ved en eller anden McDonald's. Så når der kommer en eller anden skodmedarbejder, der udleverer maden og ikke giver afskedshilsen med, så springer vi frem. Hiver hende ud af vinduet, binder hende og hiver hende hårdt i øret. Hvad gør I så, når hun ligger der bundet og med røde ører? Så sender vi hende over til Karl Marr, så hun kan lære, hvor fucking nederen det er at omgås af ualmindelige folk.